Hvad så alle sammen, velkommen til Krauses FIFA og velkommen til endnu en video her på kanalen. Vi skal altså ind og kigge på noget af det her guldtuben, som I kan se på titlen, fordi jeg optog faktisk nomineringer til guldtuben. Men jeg er sådan lidt, jeg ved ikke, jeg følte ikke rigtig for at lægge videoen ned, så jeg lod egentlig bare være. Og selvom jeg som sagt havde optaget det, så jeg tænkte, hvorfor ikke bare prøve at lave det her i stedet for, hvor jeg rent faktisk viser, hvad jeg stemmer på, ikke bare hvad jeg nominerer, men hvad jeg rent faktisk stemmer på, nu hvor de er blevet offentliggjort. Hvis I ikke ved det, så er det altså nu, man kan stemme på de 5 forskellige, der er i hver kategori. Så jeg kan virkelig anbefale jer at gøre det, hvis I ikke har gjort det nu i hvert fald. Jeg har kigget, hvem der har været inde, altså hvem der er nomineret, basically. Hvis vi kan få lov til at logge ind, det kunne vi da fedt. Så ja, jeg vil ikke sådan ligesom, jeg skal prøve så meget som jeg kan, fordi jeg tror ligesom mange af andre sidder og ser med, så er jeg ikke 100% enig med de folk, der er nomineret, i hvert fald i nogle af priserne, så jeg skal prøve så godt jeg kan at lade være med at sidde og bare svine folk til, fordi det er sådan set, altså jeg er ikke engang selv nomineret, så hvad fuck har jeg at sige et eller andet sted, men ja, alligevel, vi går i hvert fald ind her, vi starter. Allerførst har vi her, årets video går til en videoskaber for en bestemt video, som stod, ja, I ved hvad det betyder, fuck, jeg behøver ikke engang at læse det. Der er altså, først og fremmest, jeg ligner en flue, aldrig købte med Frederik Truslav, som jeg udtaler, jeg er ked af, hvis jeg ikke udtaler rigtigt. Aldrig hørt om ham før. Fjell Aarhusen, District Renegade selvfølgelig, kender vi alle sammen godt. Rasmus i Afrika, heller aldrig set før. Mit Look featuring Max Factor, heller aldrig set den før. Eksotiske Frugter 2. Heller aldrig set den, for den eneste video, jeg har set her, det er den med Johnny Gade, og den nominerede jeg også selv som årets sang, eller ikke årets sang, årets virale hit. Så jeg kan lige så godt stemme på den her, eller altså, den får min stemme, det gør den i hvert fald. Årets bedste på YouTube, der har vi altså Rasmus Brohave, Julia Sofia, Alexander Husum, Fie Larsen og Astrid Olsen. Og der må jeg sige, der er en overrasket over en bestemt, der er nomineret, nu vil jeg ikke sige, hvem det er. Eller noget som helst, det vil jeg slet ikke gå op i, men i hvert fald ja. Jeg ved ikke, hvis jeg skal være helt ærlig, så ser jeg ikke en eneste af dem her, men jeg synes, at Alexander Husum er cool nok. Jeg så hans videoer rigtig meget. Dengang, hvor han lige startede, hvor han lavede det der hed Hate på Haters, hvis, jeg ved ikke, det var hans allerførste video nogensinde på hans kanal. Der subscribe jeg til ham dengang. Nu ser jeg godt ikke hans video mere, men han er cool. Han er sgu en cool nok fyr, så ham stemmer jeg selvfølgelig på. Årets bedste på Facebook, I have no fucking clue. Fordi jeg følger ikke rigtig nogen af dem. Den eneste, faktisk følger, det er Mark Lefebvre, som faktisk er sjov nok. Fordi mange af hans videoer kommer frem, som de sponsorerede eller så videre. Eller, altså jeg har egentlig også bare liket siden. Jeg vil faktisk sige, han er sjov nok. Jeg har aldrig set show med ham før, men hans videoer er meget sjov på Facebook. Så jeg tænker, ja, han kan lige så godt få min stemme et eller andet sted. Årets bedste på Snapchat. Igen. Jeg kunne ikke være med ligeglad. Skal man stemme på nogen? Altså, ja, med Husum, han er sikkert cool nok. Han får den. Jeg ved ikke, ellers så burde jeg egentlig ikke rigtig stemme, når jeg ikke har en skid forstand på det, så er det bare sådan lidt, ja, et eller andet sted, så får han måske min stemme, selvom han ikke fortjener den, men han er cool nok, han får den. Årets bedste på Instagram, jeg ved ikke, hvorfor Uffe Holm, han er nomineret, men det er han åbenbart, og han er sgu en cool nok fyr. Igen, jeg følger ikke nogen af de andre, så why not? Why not give den til Uffe Holm, han er en legende. Årets Beauty of Fashion, præstation samarbejde med Magasin, og der har vi Emilie Britting, Julia Sofia, Astrid Olsen, Alexander Signora, fuck, jeg er så ked af, hvis jeg ikke udtaler rigtigt, Emil Olsen, Emil Olsen, yes, jeg er så fucking dårlig til det her, fordi jeg følger ikke nogen af dem, jeg ser ikke nogen af dem, men, jeg ved det ikke, jeg ved sikkert, at Astrid Olsen har lavet sikkert mega mange tutorials, og jeg ved ikke hvad, hun får den, ikke hate. Hun får den bare. Vi går videre til noget lidt mere spændende, noget rent faktisk, hvor der rent faktisk er nogle YouTubere, jeg godt kender til, som er årets vlogger. Og der nominerede jeg selv Futte, fordi jeg må indrømme, ja, Futte har fucket op før, han har lavet alt muligt dumme ting, Bongo-skandalen og det med kameraet og Thailand-turen, alt det der lort der, men man må give Futte. Han kan redigere videoer, han er god til det. Altså det er faktisk spændende at se nogle af hans videoer en gang imellem. Jeg gør det ikke så tit, jeg subscriber ikke til ham, men der er nogle gange, hvor hans videoer kommer op i min recommended, og så er jeg sådan, nå ja, fint. Altså det er en af de videoer, jeg faktisk godt gider at klikke ind på, som kommer frem i min anbefalede. Så jeg har det sådan lidt, jeg kan egentlig godt, altså jeg synes egentlig, at han fortjener den, fordi daily vlogger, det kræver eddermame noget, specielt når man laver så mange ting, som han gør. Altså han sidder jo ikke bare inde på sit værelse hele dagen, og bare laver ikke en skid, han er rent faktisk ud og lave noget, og så tager han hjem og redigerer det bagefter. Det er virkelig, virkelig god stil. Og fordi jeg selvfølgelig også selv nomineret som årets vlogger, så skal jeg selvfølgelig også stemme på som årets vlogger. Næste har vi årets humor.
går til den videoskaber, der har fået os til at grine allermest, bla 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 bla. Og der er ingen tvivl, Johnny Gad, selv den video, han uploadede her, den video, han uploadede den her uge, med Fie Laursens nye sang, der er genialt. Genialt. Så han får selvfølgelig, uden nogen tvivl overhovedet, min stemme. Årets serie, der vil jeg faktisk sige, at der har vi Shape of You. Det er jo svært, jeg kunne slet ikke finde den, jeg tænkte, hvad fanden. Shape of You, den nominerede jeg faktisk selv som årets serie, og der vil jeg lige skide et par ekstra ord, fordi hvad Maria har gjort med den serie er, jeg har uendelig stor respekt for det, fordi at jeg selv, jeg ved ikke, der er nogen, der er sikkert har lagt mærke til det, nogle af de fodboldvideoer, jeg har optaget, som man kan godt se, at tage en lille smule på, og det er, hvad der sker, når man arbejder på McDonald's. Du tager på, fordi du spiser det hver eneste dag, og når jeg selvfølgelig ikke lader noget andet ved siden af, så jeg selv begyndt at gå i fitness, jeg har selv begyndt at spise lidt mere sundt af betingelse, fordi jeg rent faktisk ligesom gerne af med maven, altså hvem ved ikke det, og at se hendes serie, var, det er så inspirerende, fordi hun kører bare på med det, det er super godt redigeret, det er super fedt, altså godt initiativ, det hele det kører bare, og det var den nominerede nemlig også som årets serie, før da jeg lavede nomineringerne, jeg kan slet ikke snakke lige nu, sorry, jeg har så stor respekt for det, og jeg tror hun kommer til at se den her video her, men hvis hun gør, hvis du gør, kæmpe respekt for, hvad du gør. Det er så vildt. Så hun får uden tvivl min stemme. Virkelig så stor respekt. Det er så vildt. Årets gamer. Der har vi Robin Thomsen, Armin Second, eller bare Armin selvfølgelig, Marcus Madsen og Lasse Vestergaard. Der må jeg sige, det er faktisk en, hvor jeg synes, den er lidt tæt. Jeg vil sige, Armin nomineret igen. Jeg har set nogen, der har brokket sig over det osv. Og jeg må også selv ind om, Armin, når han laver videoer, så de er faktisk sjove hans videoer. Armin er god til at lave videoer, faktisk ikke. Det er ikke for sjovt, at han er så stor, som han er. Også fra en, der faktisk har kendt ham lige siden han startede på YouTube. Man kunne bare se, at Armin ville blive stor på YouTube en dag med de videoer, han havde dengang. Men jeg synes ikke, selvom Armins videoer er sjove, så synes jeg ikke, han uploader tit nok til at ligesom, altså, der er jo ikke, hvad der er uploadet sådan 4-5 gaming videoer de seneste 2 måneder eller sådan noget. Måske lige, jeg synes lige, det er for lidt, så ved jeg ikke, om man kan kalde ham årets gamer ligefrem på grund af det, fordi så meget gaming er der sgu heller ikke over det. Så jeg synes ikke, han får den. Robin Samse, jeg ser ikke deres video, men jeg har altid været stor fan, i hvert fald Robin Kaja har altid været stor fan af. Selv dengang, hvor jeg begyndte på YouTube første gang, så meget op til ham. Marcus HD kender vi selvfølgelig alle sammen godt. Jeg vil godt nok sige, jeg kan godt lide Marcus, men hans videoer, det er lidt mere sådan agtig stream highlights, i hvert fald en gang imellem. Og det er heller ikke redigeret af ham selv, så jeg ved ikke helt. Hvis man kunne stemme på årets streamer, så ville jeg helt klart have valgt ham. Hvis jeg stemmer på de her 5 efter streams, selvfølgelig klart Marcus HD, fordi det kan han finde ud af, det kan han i hvert fald. Men jeg synes årets gamer på grund af Twitch, det ved jeg ikke. Jeg synes det er lige, den hænger lidt. Slet ikke fordi jeg ikke synes han fortjener den. Den er lige på kanten, i hvert fald synes jeg selv. Lasse Vestergaard ser jeg faktisk ikke, selvom jeg synes han er en cool fyr det hele, ser ham ikke. Madsen Gaming, jeg må sige, der er ingen tvivl, Madsen Gaming har uploadet daily i så mange år. Han kommer altid på hvad kan man sige, nye videoer og så videre, nye serier, det hele det kører bare. Jeg synes personligt ikke, der er nogen som helst tvivl her om, at det er Madsen Gaming. Også selvom de andre faktisk alle sammen i hvert fald havde et fortjener et shoutout, kan man sige i hvert fald for det. Årets Rising Star, der er ingen tvivl om, at det er Jack Styles. Jeg kan sige, Johnny Gad er også en god en, men jeg synes Jack Styles har været lidt anderledes, jeg ved ikke rigtigt, man kan sammenligne det. Jeg synes i hvert fald bare, at jeg i hvert fald selv har mærket Jax, også fordi han uploader lidt mere ofte, han streamer også lidt mere osv. Også fordi, at jeg har stemt på Johnny Gade i de andre kategorier. Så jeg synes, Jax, my man, han fortjener den. 100%. Årets visuelle udtryk, der må jeg være ærlig at sige, jeg ser ikke en eneste af de her 5 her. Rasmus Brohave, han er fra Fyn, ligesom mig. Han får den. Og spirale hit. Ingen tvivl der. Jeg gider ikke engang at snakke om de andre. Ingen tvivl lige der. Årets collab går til 2 eller flere videoskaber. Ja, bla bla bla. Og igen, der må jeg være alene om. Jeg har ikke set en eneste af de her videoer her. Men husom han er, det ved jeg ikke. Husom er nu med til 3 forskellige. What? Okay, fair fucking play. Jeg har hørt, den her video er sjov. Så den er sikkert meget sjov, så den får min stemme. Why not? Årets sang. Igen. Altså. Jeg ved ikke. Aldrig hørt den der. Den der har jeg hørt en gang. Hørte det så aldrig nogensinde igen. Den der har jeg hørt en gang. Hørte det aldrig nogensinde igen.
Den der hørte jeg engang. Hørte jeg aldrig nogensinde igen. Jeg ved ikke. Altså, fire laver sådan en sang. Jeg har fået mange views og så videre. Men når man tænker over det, så... Ja, sangen er bare ikke god, er den ikke? Det er den ikke, nej. Den er faktisk ikke særlig god. Husum, jeg har ikke hørt din sang med. Men Guldenis er med, og jeg synes, han fortjener det faktisk. Jeg er faktisk overrasket over, at Guldenis ikke var nomineret til Årets Rising Star. Men jeg synes, fordi Guldenis er med på den her, og fordi Husum, som sagt, er fucking nice. Han får den. Why not? Årets reklame, igen. Jeg har ikke... Ved I hvad? Efter I ser den her video færdig, hvis vi har et rigtig lækkert drukspil til i aften, så hent en ordentlig flaske, whatever the fuck I har i køleskabet. Tag en masse shots frem, og så tag et shot hver gang jeg siger, jeg har ikke set nogen af de her videoer. Så skal jeg love jer for, jeg kommer til at tage mange shots. Kasper Christensen, som, han er nomineret. Nå, han er faktisk meget sjov. Well, yeah. Stem! Der var watchpick der. Stem! Det er mine stemmer til Guldtuben 2017. Hvis I kan gøre det, der er længe i beskrivelsen. Fucking hell, jeg skal hikke. Sorry. Det jeg prøvede at sige, det var. Hvis I endnu ikke har stemt, så er der link til det ned i beskrivelsen. Sørg for at få det gjort. Hvis I er i tvivl om, hvad vi stemmer på, så igen, bare gør ligesom mig. Stem på den, I synes, der er cool. Det virker. I hvert fald, det var det for den her video her. Jeg håber selvfølgelig, som altid, at I har nyttet den. Hvis I har, så glem selvfølgelig at smide like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.